Hallo. Hold nu op, jeg kan godt. Hej og velkommen til. I dag, der skal mig og min far simpelthen lave en prank. Hold nu op. Mig og min far, vi skal simpelthen lave en prank på min kammerat Malik. Vi har sat skjult kamera på alt. Der er kamera her, og Malik kommer ind ad døren der om lidt. Og så sætter vi kamera her. Ja, jeg tror ikke, man kan se det. Men det, som vi simpelthen skal prank Malik med, det er, at min nye sang, Ulla, den kommer ud om 2 uger. Den 19. maj. Jeg er med i den også. Min far er med i musikvideoen også. Og Malik, han er simpelthen en af de eneste, som har den her sang. Malik er en af de eneste, jeg har sendt den til. Så vi vil få Malik til at tro, at den her sang er kommet ud, før den overhovedet er kommet ud. Vi vil prøve at skylde skyld på ham og sige, ja. Du har spillet den for nogle af kammeraterne. Fordi Malik, han har nemlig spillet den her for nogle af sine venner, jeg har sagt, han godt må. Så siger vi, at Universal, de vil opskrive kontrakten med mig, og det bliver så godt. Malik, han tror bare, vi skal ud og køre. Skal vi komme i gang, far? Vi er i gang. Kom, der er kvarter til. Der er kvarter til, han kommer. Ja. Lad os gøre klar. Han siger slet ikke det samme, det er en prank. Den optager. Optager den? Ja. Men lige han kommer lige om lidt. Og far, så skal vi rigtig gøre. Jeg hæver stemme på et tidspunkt. Han kører der. Tjek. Er der min turbine? Ja. Sæt dig nu, far. Han optager os der. Kom. Ja, nej, så nu en. Kom her. Hej. Kom på, og det er ikke sammen. Kom på, og det er der. Kan vi lige sætte os og snakke på den? Altså? Og vi har ikke fået helt nogen på den anden, har vi? Nej, det er bare set sådan, når du kommer ind. Ja. Hun er her nu. Hvor mange har du spillet den fra? Spillet den fra 10 stykker fra sig. Du siger, at skinner den lidt noget lort. Fuck noget lort. Det er nogen, der er kommet ud. Vi er lige sammen i University før. Seriøst? Er det rigtigt? Er det? Ja, Møller har ringet. Der er en, der har lagt noget på YouTube, ja. Seriøst? Ja. Shit. Jeg skal lige høre, har du spillet den for mig? Har du spillet den for mig? Jeg har spillet den for 10 stykker, 10-15 stykker. Det er sgu noget lort, men ikke? Altså, nu kender jeg jo ikke rigtigt, så jeg ved ikke, hvordan du... Nej. Men hvis vi nervøs og bryder kontakt med Alper, så mister han i fanden 2.000 kroner, så... Ja. Kun dig, det ligger frem. Ja. Jamen altså, jeg har ikke sendt den til nogen, så... Jeg har ikke lagt den op i hvert fald, så... Men, altså, hvad med folk, der spiller din klasse eller sådan noget? Nej, altså, jeg spiller... Skal du sikker på, at alle, der har din klasse, ikke ved noget? Ja, 100. Har du navne på den, du har spillet for? Ja. Ved du, hvor mange der er? Ja, det er en 10 stykker. Du kunne have fået, der ikke en af dem? Ja, hvordan skulle de få den? Jeg har altid min computer med mig. Har du kontakt med Ulla? Og vi havde regnet med Ulla, skulle være helt stor i. Jeg er med i sangen, jeg har været med ud af Fibio. Altså, det skulle være sommerens hit. Den store sommersang. Altså, det er hele din musikkarriere derude der. Det er 3 sange. Det kan være, det dropper 2 andre også. Det er noget lort, Malik. De sagde, at de ikke ville lave. Ja, fordi den laver det copyright, når den er kommet op. Ja, der er sådan en fucking ord. Hvad er det der om? Hvad er det der om? Nej, det er faktisk lige. Hvad er det skide bukser, man? Nej, det er ikke. Hvad er det? Hvor er det sindssygt, man? Fucking shit, man. Han mener det. Hvad er det kæft, man? Hvor? Der er det. Der. Hvor? Nej. Jeg fik sindssygt højere på, mand. Og der er stille, jeg kan spille mere galt. Jo, du nåede ikke blevet rigtig galt, far. Det var fint. Høj, sindssygt. Hold kæft, I er gode til at spille, mand. Det der, der var mest skræmmende, jeg nogensinde har prøvet. Var det det? Blev du bange? Ja, blev skide bange. Du er faktisk en af de eneste, der har sangen. Ja, det er faktisk rigtigt. Men her fik vi prank med lige. Husk at smide den her like. Ja. Giv den en like. Og så laver vi måske en ny, hvor far bliver lidt mere sur. Ja, vi laver en ny, og jeg nåede ikke at blive rigtig. Og så giv den en like, og så husk, min sang kom ud den 19. maj. Ulla, glæder jeg til den. Den er vanvittig, og du skal lade være med at spille den for nogen, Malik. Ikke? Ja. Så, vi ses. Hey! Ej, hvor er I. Jeg fik en lejr. Gjorde du?